sgu da low-key fast, det der spil. Hvad så, folkens? Velkommen tilbage til denne kanal. Jamen, jeg har fandme savnet jer, mand. I dag så skal vi spille om Plants vs. Ragnarok. Ja, det har jeg bare virkelig glædet mig til. Det er Jankliosen. Og det er en juleedition. Jamen, vi har 10 minutter, for det er en 10 minutter lang video. Jamen, Oscar, hvorfor sutter du på mit tisse, mand? Ja, Oscar. Jamen, er det ikke den 3. december? Jamen, så skal vi se det 3. afsnit i julekalenderen. Ja, exactly. Ja, hvordan har I så haft det? En autist, hold din kæft. Det er ikke mig. Oscar. Velkommen til denne julekalender. Jamen i dag så er det 3. december, vi kommer til at opleve hver anden dag. For det er herinde på... Det er herinde på... Det er nemlig den 3. december, og det er nemlig vores vens fødselsdag. Kan du sige hej til din fødselsdag i dag? What the fuck? Jamen. Han har heller wrist, når han danser. What the fuck? Jamen, velkommen til denne julekalender den 3. december. Jeg håber, jeg har haft det godt siden sidst. Vi så hinanden for 4 år siden. Han er i gang med at lave en YouTube-video. Til hashtag. Lige nu? Ja, nu kan du høre, altså. Hej hashtag Buff. Jeg hedder Johan Krav Rønne, og jeg er ny medlem af hashtag Buff, selvom de ikke lige har accepteret mig. Jamen det er derfor, det hedder hashtag Joff nu. Ja, Joff, fordi en Wilhelm han er dippet, og så er Johan bare kommet ud, så... Yep. Ja. Jamen nu skal vi lige købe nogle gears her. Ja, det skal vi nemlig. Det er mig, der sidder og spiller lige nu. Det er fordi Owen, han har lånt... Nej, ikke Owen. Han har lånt min account. Og det er mig, der er rigtig god til det her spil. Ja. Vil I vide O's adresse? Han bor på en top i den stræde. Nej, det må du ikke sige. Jeg bor ikke på Pontøjnestræde. Jeg bor på Amalienborg Slotsplads. Han bor på Jægervinkel. Autistisk nu. Ved at komme ind i autistklassen. Jeg tror måske, det var Slepperaldsgade. 41. Ja. Og hans mor hedder Mette, er ret bad, har jeg hørt. Altså, jeg ved det ikke. Og så har jeg også hørt, at hun sender booty pics, hvis man spørger pænt. Men det gør hun faktisk. Jeg har spurgt rigtig pænt i går. Det har F testet, og det er nogle rigtig gode booty pics. Og så efter hun fik billederne, så var F sådan, Log in. Men vi laver jo julekalender nu her, så vi uploader hver anden dag, hvor vi ser herinde. Hvorfor ikke hver dag? Fordi jeg har ikke været med tid til sådan noget lort. Skal vi ikke lave også med... skal vi ikke også lave med video? Med kamera? Nej, ikke nu. Okay, lige skal bare sige nu. Nej, ikke det er jo O. Jeg ved ikke, hvem O'en er. Ja, så bog. Det er O. Men vi har 2 her i den her klasse her. Det er O for Oscar. Ja. Og så er Oscar ikke ham, der er fra autistklassen? Jo, han går vist i første A. Og så sidder Johannes Christian. Johannes Christian Højer Mikkelsen her også. Carl Nielsen fra i 72. Ja, han var med til Pride Parade sidste år. Min ret bad mor, shout-out til ham. Mia Højer Mikkelsen. Jamen, nu får jeg lige. Damn. Nu får jeg lige.
ikke raffinere mælk der. Skal vi stoppe med 6 minutter og 70 sekunder? Ej, fisk. 70 sekunder. Ja, velkommen til den her julekalender. Kan vi ikke... kan du ikke optage med video? Fordi jeg vil gerne sige hej til vores følgere. Med video? Ja. Ikke nu. Åh, kan godt lide små børn. Men I skal glæde jer til næste dag, fordi Så får I nemlig face reveal. så er face reveal. Og Så kan det også være, at I er heldige. Hvis I er heldige, at børn i kælderen. Nej, så viser jeg billeder af Mia Mikkelsen. Men det er kun hvis vi får over 0 likes, så gør jeg det. Det er godt nok også svært. Jeg tror for det Taco Bell op i mig. Hvor mange tidsmænd tror du egentlig, Mia har besluttet? What? Jeg tror, det er de mindste. Jamen, jeg tror, hvis det mindste. Det var det for i dag. Det var det for i dag. Vi ses.